Jeg tror, der er mange, der ikke kan sætte sig ind i, hvorfor at man vil gøre noget som at løbe 100 km. For det er jo faktisk fuldstændig vanvittigt projekt. Jeg har fundet ud af, efter at have lavet et par ultramarathons, at man kommer faktisk ret meget i kontakt med sådan urmennesket på en eller anden måde. At sådan, man føler virkelig, at det er det her, mennesket er skabt til. Man bruger så meget tid på at sidde stille i en kontorstol og i sofaen. Og jeg har det sådan der, når jeg løber de her lange ture, at vi kommer fra et sted, hvor mennesker har været skabt til sådan at jage dyr over lange distancer over flere dage. Og sådan, det er den måde, vi har vundet på. Sådan evolutionen, at vi har kunne blive ved. Selvom andre dyr, der egentlig er stærkere og hurtigere end os, er blevet trætte, så kan vi blive ved. Altså folkens. Kan du mærke det? Der er en helt anden energi, end da jeg var her sidst. Jeg er så klar nu. Der er 12 dage til nu, og vi er godt med. Jeg føler, at jeg begynder at blive zonet ind nu med målet. Jeg begynder virkelig at være sådan... Jeg kan mærke, at jeg er både fyldt af sådan en form for nervøsitet. Altså sådan, jeg er okay med, at jeg faktisk er lidt bange. Jeg har sådan en æresfrygt over for det, fordi jeg ved, hvor enorm distance det er, man skal dække. På samme tid så har jeg virkelig bare sådan en selvtillid, hvor jeg sådan, der er no way, at jeg ikke fucking gør det her. Jeg tror, alle kommer til at gennemføre. Og jeg tror, vi kommer til at gennemføre på forskellige vis og på forskellige tidspunkter. Men jeg kan ikke regne mig frem til, hvem der ender med at gøre hvad. Og jeg glæder mig også lidt til at se kampen her. Hvem klarer det egentlig bedst? Er det dem, der har mindsetet til at blive ved? Eller er det dem, der rent faktisk har sådan det fysiske? Jeg tror virkelig, at Victor og Magnus er klar. Altså, Victor han har jo været disciplineret som altid. Han passer sit program. Jeg er meget imponeret over hans back-to-back workouts. Og jeg ved, Magnus han fucking løber om natten eller et eller andet, hvad fanden han laver. Og jeg har haft nogle lange ture nu. Jeg løb et maraton i nat. Så. Lukas, han kan ikke fejle. Han må ikke fejle, fordi han ikke gennemført søgen. Så han har så meget bagfra, at han vil ikke kunne se sig selv i øjnene. Jeg husker, at jeg står i badet på et tidspunkt, og jeg tænker bare sådan, fuck, jeg kommer ikke til at gennemføre det der. Det er så crazy. Altså fordi min krop bare var sådan, gav op på mig. Men du ved, nu er man tilbage, og jeg er i det rigtige mindspace igen, og jeg er fucking klar. Ja. Er du nervøs? Nej, jeg er ikke nervøs. Jeg ved, hvad der kommer til at ske, og jeg kender godt mig selv godt nok til at vide, at det her det bliver røvlort. Og Magnus har sagt, at han skal brække sit ben for ikke at komme over målstregen. Jeg føler, at jeg har det lidt ligesom sådan vikingerne, der er på vej til at gå i land, og jeg er klar til at kæmpe kampen. Jeg har brugt lidt tid i dag på sådan at meditere og bare sådan forestille sig de der kriser, man kommer til at have i hovedet, sådan at man på en måde allerede har bearbejdet, hvad skal jeg gøre, hvis det her sker, eller hvis jeg føler de her ting, hvad er min gameplan så, sådan at det ikke bliver en overraskelse på dagen, men at jeg holder mig faktisk til min strategi. Jeg kan sgu godt mærke, at nervøsiteten begynder sådan at snige ind på en her, når man sidder her aften før, og der bare er total stillhed, og jeg ved, at jeg bare skal gå i seng mega tidligt. Sådan de sidste 2 dage, der har jeg så bare levet af kulhydrater, og det har bare været hvidris, hvidt brød, syltetøj, honning, total sindssyg kost. Men det virker bare, og jeg ved bare, at hvidris for mig, det er bare sådan, det vil min krop bare have, altså det spiller bare. Så noget, jeg har lært også af min tid i forsvaret, det er det her med, sådan, du skal kun kigge på næste. Altså det er hele tiden bare næste rep, man skal have fokus på. Jeg kommer ikke til at starte ud med at tænke, at jeg skal løbe 100 km. Jeg kommer til at starte ud med at tænke, at jeg skal løbe 10 runder. Og når jeg så løber 10 runder, så drikker jeg nogle elektrolytter, drikker noget vand, får en gel,
så går jeg efter 10 runder mere. Og når jeg så måske har løbet 10 runder 10 gange, så vil jeg løbe 100 runder. Så kan det være, at vi når til et punkt, hvor det begynder måske at løbe 10 runder, kan være lidt uoverskueligt. Så løber vi 5 runder, og der kommer et tidspunkt, hvor det bliver 1 runde. Man kan virkelig godt gøre det sværere, end det egentlig er. Altså, det er virkelig bare at løbe. Du skal sætte den ene fod foran den anden. Ej, du skal løbe i rigtig strides. Du skal have x mængde carbs hele tiden. Have rigtig søvn og sådan noget. Der er jeg sgu lidt mere old school. Det handler sgu bare om at gennemføre det. Og så at presse sig selv. Hver gang man kaster sig ud i sådan noget her, så får man skrevet lagen af. Man får reduceret sig selv til, hvad der er allerinderst i dig selv. Dine kerneværdier, din allerinderste kerne. Hvem er du under alt det der? Jeg nyder virkelig. Jeg nyder virkelig, selvom det lyder sådan helt sadistisk, at sætte mig selv i sådan en situation, hvor jeg finder ud af, hvad jeg egentlig er bygget af. Man får en livsside af viden omkring sig selv. I løbet er det brutalt, hvad man får af tanker. Hvor mange gange man ikke har lyst til at give op. Det er det næste level af at opdage sig selv. Så er der nogle dage, hvor så har han ikke valgt at sove den nat, fordi så skulle han løbe et maraton. Jeg drømte faktisk i nat, at du sagde til mig, fordi jeg spurgte sådan, skal vi tage og løbe? Og så var du sådan, nej, jeg skal løbe et maraton. Jeg synes bare, det er fucking sejt, at du bare tager følelserne ud af det, og så bare gør det alligevel. Det tror jeg sgu ikke, der er mange mennesker, der vil. Jeg er også ved at have legnet alt min ernæring op. Der er en masse forskellige dunke med vand og med carborace, elektrolytter. Ristet toastbrød med marmelade. Det er det, jeg skal have til aftensmad. Så kører jeg en gang ris med honning på til morgenmad, når jeg vågner i nat. Hold da op. Jeg kan sgu også godt til lidt lækkerier med en kasse svømmefuld eller sådan noget. Det har jeg sgu ikke noget for, at jeg give langt lidt en boost. Ja, det bliver så godt. Jeg glæder mig. Det bliver fedt. Ej, altså jeg kunne godt finde på at lige fælde en tårer. Det gør jeg altid, når jeg ser Rocky på cyklen. Så fælder jeg altså en tårer. Ser du Rocky, når du cykler? Ja. Ja, det er også stærkt. Jeg føler sådan, at jeg har lidt en idé om, hvad det er, jeg går ind til. Det bliver selvfølgelig sjovt at så se den endelige video, hvor man kan klippe det her til, at jeg så er ved at falde om på 70 kilometer. Der sker noget helt specielt, når man løber langt, og man kommer ud på de der kilometer 50, 60, 70 stykker. Og man føler, at man slet ikke kan løbe videre, og det hele det bare er forfærdeligt, og man hellere vil krasse af og ligge nede i Nordmacedonien eller sådan noget, til at vi kommer til et punkt, hvor at man så kommer op over. Jeg synes, at jeg er så mentalt klar, som jeg overhovedet kan blive, og fysisk der er det jo sådan en sjov ting, for det er sådan noget. Man bliver jo aldrig helt klar. En eller anden dag er du nødt til bare at gøre det og kaste sig ud i det, og så må resultatet blive, hvad det bliver. Og uanset hvad, så bliver vi alle sammen den erfaring rigere, uanset hvordan det kommer til at forløbe sig. Så jeg glæder mig bare til at gøre mig den erfaring. Ja, vi var den første, så vi også bliver til at drikke af det der toilet. Nope. The last mile is the least crowded. Mit navn er Louis the Goat, og det er mig inden 100 km. Mit navn er Magnus, og det her det er mig inden 100 km. Mit navn er Victor, og det er mig inden 100 kilometer. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Go, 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 go! Hvis jeg ikke gennemfører det her løb, så skal der ske noget fuldstændig vanvittigt. Altså, så skal jeg sgu næsten brække et ben. Og hvis det er, at jeg kommer til at quit, hvor der ikke er noget af det, der sker, så må du gerne lægge den her video ud og skrive, what a loser. Hvis jeg gik baglæns, så vil jeg stadig løbe 100, faktisk. Altså, der er koldt. Så er det sgu lige meget, om vi kommer til at tage 24 timer, eller 30 timer, eller hvad det gør. Så tænker jeg ikke, at vi stopper, før vi rammer de 100.
her det er jo lidt en redemption arc, fordi at jeg forsøgte faktisk på de 100 km i sommer til Søen X, hvor at jeg kapitulerede efter 90 km. Så det skal lykkes den her gang. Det skal fucking lykkes. Jeg er faktisk også lidt ligeglad med nu, hvad det kommer til at kræve. Altså jeg har det virkelig sådan, det er den her meditation, jeg har nu, det er, der er ikke en verden, hvor det her det ikke kommer til at lykkes. Som du siger, fucking kravle i mål. Ja. Jeg kommer til at rulle i mål, eller gå på hænder. I don't care. En god oksemørbræd på pizza. Nej. Jeg tror, en af både fordele og ulemperne netop ved at løbe på en 400 meter bane, det er jo, at man har en gratis måde at kunne koge det ned på. Så jeg tænker det ikke som, jeg skal løbe 100 km. Jeg tænker det som, jeg skal løbe 250 runder. Det tror jeg virker langt mere approachable rent psykologisk. At de 250 runder, det betyder også, at en runde er ikke så lang. Altså 400 meter, det føler man lidt altid, man kan. Det er en af grundene til, at vi har valgt en 400 meter bane. Det er ikke særlig motiverende at løbe på, og det er heller ikke særlig flot, fordi det samme, du kigger på i 10-14 timer, alt efter hvor hurtigt du tænker at gøre det. Men det er 250 runder, og hver runde, kommer du til at spørge dig selv sådan, gider jeg virkelig løbe en runde mere? Den der mentalitet i, at når tingene er lidt træls, så kan man faktisk godt blive ved. Det synes jeg er ret fedt, og det tror jeg, at smerten fra løb kan være en rigtig, rigtig god måde at lære det på. Men skulle hun ikke også komme den der? Jeg holder sgu lige i om. Vi ses. Jeg tror godt, jeg overhovedet skulle. Massagepistol. Min nummer. Igen, det er jo ikke noget, man ikke har prøvet før. Det er bare, det er heldigvis bare at kæmpe videre. Lige nu er det i hvert fald fuldstændig magisk at løbe i mørket, og folk løber lidt i hver sine grupper og paces, og vi vender runder. Nogle løber den ene vej og den anden vej, man møder hinanden hele tiden og sådan noget. Man er sgu ikke længere væk, at man bare lige kan se sine gutter. Er det tidligt, man stopper? Vi er 20 km inde. Det vil nogen måske mene. Men jeg har sgu noget sten i skoene, så er det bedre at stoppe, end at bare sådan at blive ved. Og så, når man skal fortsætte 80 km, så er det sådan, man vil hellere lige stoppe de ekstra par minutter her, lige og chill, så kunne overleve det sidste. Lucas the Goat, han har en agurk med, og jeg ved ikke om han har set den over på bordet endnu. Men det synes jeg sgu er lidt sus. Så hvad fuck skal... Han løber i en damejakke, og han har en agurk med. Altså, jeg ved ikke, hvad du vil sige til det, men du kan selv spørge ham derude, hvad det er det til. Han holder ikke pause. Hvad snakker vi om? Den er fucking fed. Hvad med agurken? Hvad er den til? Ses min baglov, ikke også? De har aldrig haft det bedre. Vi er totalt på vores egen rejse, og det er det, jeg er så glad for ved vores venskab, altså os tre. Det handler ikke rigtig om at skubbe andre ned for at se store ud. Vi håber på at pumpe andre op, så de kan pumpe os op. Hvilke små øjeblikke har du mest for dig i dagen? Det har der været også, at løbe sammen med Victor og Magnus. Den ene gang der. Ej, jeg vil sige, hvad kan jeg sige, hvad der har betydet mest? Jeg føler, det var det, jeg havde at sige til det. Jeg er lige på 24 nu, og min fødder var begyndt at hæve, så nu skal jeg bare lige løfte mine sko. Okay. Ja, mine fødder bare hæve fucking meget. Nå, har du stødsokker på? Bare sådan normale løbesokker, men Du har ikke taget nogen til lægen her? nej, dem havde jeg, men de kom i stykker. Nå, det er svært på et kop med os. Fint nok. Ja. Jeg kan godt mærke, at jeg er løbet. Hvad andet vil det være løgn? Og de mennesker, man løber sammen med, der også er igennem præcis det samme, dem får man et helt specielt bånd til. Så jeg tror, det er en blanding af udfordringen i sig selv, det mentale, man får med, og så selve communityet omkring det med at løbe langt. Bare hold den der knap i bunden, så begynder den at snøge. Hvad? Ja. Vigtigt, man har fødderne selv. Vi er lige over 30 km inde. Og det er fedt. En tredjedel færdig snart. Og vi har det sgu godt. Når man har sådan en battle her, så er det sgu bare
Lige fundet vibrator i ballen. Ja, Golden, han er fucking 11 runder foran mig nu. 11? Ja, Altså, han er jo vanvittig. sådan noget, tror jeg. Og løber han ikke med sygt høj pace? Jo, måske 5:35. Vær en god hype, man. Det er også vigtigt at være. Ja, jeg står sgu endnu, gamle. Okay. Det er godt det her, gamle. Fucking good for my mouth, this shit right now. Nå, se. Så er vi efter pausen. Det er sket, det skal alle folk huske. Elsk din mor. My business partner, let's go! Do this shit all day, man. Nej, men jeg skal bare lige krampe i min højre app. Højre app? Hvorfor får du krampe i din højre app? Det ved jeg ikke, så gør man bare nogle gange. Kommer du og løber lidt? 1-10, hvor hårdt har du det nu? 3, tror jeg. 2-3 stykker. Det er heroppe det hele. Klar til at løbe den anden vej, Gunther. Kom nu lidt. Hvor langt er du? 40. Altså, man har det selvfølgelig hårdt, men man har highs and lows, og distancen, den vindes ikke på ens highs, men det vindes i, hvor høj man kan få ens lows. Så det her med ikke at fuck sig selv op psykisk, når den er nederen. Så bare husk på, det er kun midlertidigt nederen. Sådan, så bliver det rigtig fedt midlertidigt. Og så er det midlertidigt fedt, og så er det midlertidigt nederen, og sådan er det bare hele tiden. Så det er bare sådan en pendul mellem skodder og fedt. Der er ingen tvivl om, at jeg gennemfører. Nej, selvfølgelig No fucking doubt. Altså, Du er ikke en taber. nej, I'm not a fucking quitter, altså. Det er lort, og det gør også ondt nu, og sådan, det begynder at være ubehageligt. Men det er ligesom derfor, vi gør det. Ja. Jeg tror, det er den bedste 40, jeg nogensinde har haft. Okay, nice. Så det har virkelig hjulpet at taper. Ja. Magnus, han har været i pain cave siden 20, tror jeg. Jeg er 45 kilometer inde. Og det føles som om, at min balle er ved at falde af. Hvor går det ind? Eller hvor? Det er ballen. Hvor hen i ballen specifikt? Nu medius eller close nok? Midt på. Og så går det sådan hele vejen rundt om hoften. Sådan hele vejen. Kør lige op, og så kør sådan her, for det kan godt være din hoftebøjer, der begynder at spænde. Ja. Ja, lige præcis. Motherfrigger. Så kør lige op, og så kør ud. Så kører du lige sådan her, så får du styr på din hoftebøjer. Vi laver lige pilates. Man kan godt se, at jeg ikke er sådan mega Nej, men jeg synes, det er flot. mobil. Du skal ikke overdrive. Du skal bare lige få din hoftebøjer lidt mere i gang. Og lige strække den ud. Godt. tak. Godt. Nu skruer vi op for charmen. Nu er der ikke mere fis og ballade her i Bixen. 55 km tilbage. Woo! Pure enjoyment. Og så går jeg bare. Jeg har lavet rigtig mange dårlige resultater, og det er der ingen tvivl om. Altså, min Ironman var jo ikke imponerende. I søen gik heller ikke super godt, men jeg har aldrig givet op. Og det tror jeg egentlig bærer frugt over i den her 100 km. At spørgsmålet er ikke, om jeg gennemfører, men hvordan og hvor hurtigt jeg gennemfører. Og der er ikke nogen af dem, der løber 100 mil, 200 mil, eller hvad det er, der er superhuman. De har bare stacket så meget proof og så mange reps, at tingene kan lade sig gøre. At det, at man kan gøre det som menneske, men man vælger at lade være, vil jeg ikke have særlig godt med. Hvis jeg nu skulle ligge og være 80 år gammel og se alle de her mennesker, der har gjort de her ting, men jeg ikke selv har gjort noget, som var så let tilgængeligt, som bare gå ud af min dør og løbe. Jeg tror virkelig bare, at man lærer sådan at deale med smerten. Jeg ved fra tidligere, at når jeg har kastet mig selv i sådan nogle her situationer,
at man lærer af erfaringen, og man finder ud af, at man dør ikke af det her, bare fordi det gør ondt lige nu. Det er svært at sætte sig ind i, når du er i situationen, men lige nu, der kæmper du. Så ligesom at indfinde sig i det, er en mega, mega svær mental øvelse. For helvede! Ja, jeg har fået et eller andet. Hej. Fucking... Okay, Jo. Hvor er den der PlayStation-person? Jamen, det skal jeg ikke. Okay. Fuck. Jeg ved ikke, hvad fanden der sker. Det er sådan inde i min ankel herinde. Ja, det gør fucking ondt. Altså, det er sådan jak. Har vi noget forbinding? Men du kan starte med, og så kan jeg køre ud efter noget forbinding. Hvis du er god til at presse dig selv i løb, så bliver du også god til at presse dig selv på andre parametre. Om det så er i forhold til arbejde, eller om det er i forhold til virksomhed, eller nogle svære relationer. Fordi det kan sgu være lige så svært at løbe 50 km, som at have en hård samtale med sin partner nogle gange. Så den her evne til, at man ved, at på den anden side af det hårde, er der ofte noget godt. Se det her vanvidsprojekt, og så alligevel kan ende med at tage noget med derfra og tænke, okay, jeg vil faktisk også gerne se, hvad jeg er i stand til. Og jeg tror, det bliver en super fed metafor efterfølgende, at man kan altid snuppe en runde mere. Det kan du også bare suge over til så mange andre dele af dit liv. Du kan sgu altid lige tage 10 minutter mere. Det, der driver mig, det er ligesom sådan, jeg ved, der kommer en dag, hvor jeg ikke kan det her mere. Men hvad kan jeg lige nu? Hvad er jeg i stand til? Nu er det 100 km. Næste år er det forhåbentlig 160. 100 miles. Jeg skal lave en Ironman. Jeg vil gerne finde ud af, hvad jeg er i stand til. Jeg synes, det er en skam at blive en gammel mand, uden at have fundet ud af, hvad kunne jeg faktisk? Jeg vil ikke sidde tilbage med nogen sådan fortrydelser til sidst. Så jeg håber, at jeg håber meget, det kan tænde sådan lidt en gnist i folk til at get out there og finde ud af, hvad de faktisk er lavet af. Det var cool. Endelig. Jeg skulle løbe lidt. Jeg kommer lige til. Jeg vil lige gemme den her. Jeg har sgu lige en lille ting til dig. Som en rigtig redemption. Forsøg nok. Tillykke. Tusind tak, bro. Tillykke, du. Tak.
Jo. Vi ses. Videre med dig. Redemption. Hej gamle. Kæmpe inspiration. Jeg tror sådan, man kan sige, at smerten ofte er vejen til udvikling. Det er sådan... Det er farligt at sige, fordi det hurtigt kan blive en slipping slope. Men noget, jeg har erfaret, er, at når man er ude, hvor det er lort, altså de sidste 10 kilometer af hver enkelt løb, der har man bare nogle hårde samtaler med sig selv, hvor man virkelig lærer, hvem man er. Men man finder også bare ud af, at de her samtaler, man har, hvor man bare siger, behøver jeg at løbe videre? Og jeg kunne også lige gå. Og den her evne, man så får til at sige, vi løber lige til næste lygtepæl. Så står man strækt ud, så gør det modsatte. Tak sammen. Vi prøver at sgu igen. Ja, gør det. Sej. Du har den. Du giver godt. Det er sexy med sejt. Vi har lige så snakket om, hvor fucking sej I er. Bliv ved, skat. Ingen falsk energi, der kan snige sig ind. Dedikeret, fokuseret på min ninja-ting. Jeg kunne sikkert... Det er fucking 100! Let's go! Det er din kæreste kørt, bro. Må du hjælpe dig? Kilometer, og jeg har lyst til at hoppe ned i en container fyldt med hvidhajer. Mit navn er Victor, og det her det er mig efter 100 kilometer.